Her ser vi vores store dør i den her Minisilver 72. Det er en meget stor, bred dør, hvor man har mulighed for at købe kit, så man kan køre sin cykel eller en knallert ind på. Ellers så har du bare en lille simpel vogn her, hvor du har to sovepladser, fire sædepladser, køleskab, komfur, vask. Der er alt det, der er brug for. Hæve sænketag, det er med stof her, altså en rigtig sommer, forår, vogn. Der er det, der er brug for, og det er det, ideen med. Ideen med Minisilver er jo at vægt. Vi starter med 560 kilo, så alle kan være med. Små elbiler, hybridbiler og små biler, så det er rigtig nemt at køre med. Den er kun 2 meter høj. Det kan vi se her på skiltet, når man slår taget sammen. 1,98 siger man lige frem. Det betyder, at du kan køre i carport, garageanlæg. Det er gratis at køre på de franske motorveje ved under 2 meter. Det er sådan bare nogle pluspunkter. Så den har rigtig mange fordele. Den nummer større, der står lige herovre, det er 92'eren. Det ligner måske lidt mere en traditionel campingvogn, måske, hvor vi har køkken i bagenden. Vi har en sædegruppe i fronten, en lille badeværelse. Igen 4 sædepladser til 2 sovepladser. Og så har vi det der lille kompakte badeværelse, som man har lige pludselig mulighed for at prøve, så vi kan få noget lys på hende. Ja, der er faktisk en bruser, så man kunne faktisk tage brusebad også. Men igen med vores stoftag, der kan faktisk få sit kit, så man kan isolere det også, hvis man vil bruge det lidt længere hen på året. Varmeovn er tilkøb, det er ikke inklusiv standardprisen, er der køleskab med. Tager man touringpakken, så får man en Algo lift med og serviceklap, som så kan man også tempo 100 godkendte. Der kan selvfølgelig fås telt, solsejler og forskellige diverse tilbehør til den, så man rigtig kan campere. Men en nemmere vogn at komme rundt med. Skal vi prøve at gå lidt videre? Det er jo et lidt stort program, kan man sige. Selvom der er kun 2 Minisilver, så har vi jo en rigtig smart en lille frakker, den her Racing 300. Det er jo lidt på 72'eren herovre, men den her har man så lavet et rigtigt kit til, så den er rigtig beregnet til motorcykel. Som vi kan se herovre, hvor motorcyklen er, der er simpelthen mulighed for at sænke en rampe. Og så kan man sætte en skinne på, det ligger derunder. Så kan vi faktisk købe et spil, der kommer ud fra gaskassen, så man kan trække motorcyklen op, for den kan godt være lidt tung at komme op igennem. Så sådan en stor motorcykel, som står her, kan man sagtens få ind i campingvognen. Og det kunne jo være rigtig smart at få sin motorcykel med på ferie, hvis man skal lidt sydpå. Så giver det endnu flere muligheder. Den har lidt større gruppe, fordi den er 3 meter lang, så der er lidt mere sædeplads i den. Men stadigvæk standard med det, man hedder køleskab og de ting, man kan tilkøbe varme i den. Der er faktisk et lille, simpelt toiletrum herovre, så man kan faktisk have toilet i den. Det er ikke et lukkerum, det er lidt åbent, men der er mulighed for det, når man er sted. Der er masser af muligheder for, igen, at man kan faktisk få den her rampe, den man nedsænker, den kan man faktisk få med el, så man kan køre den stille og roligt op. Så jeg synes, det er en rigtig fed idé her, hvis man vil gerne have sin motorcykel med på ferie, så har man mulighed for at både kampe med motorcykel på Racing 300. Der ser vi så vores standard silverprogram. Der har man jo en model, der hedder Tran, og så har man en, der hedder Vision, og det er lidt efter, hvor luksuøst det skal være. Tranen er lidt dem, der har set produktet i mange år, den har været i programmet. Den har været væk, kommet tilbage. Men her har vi fast tag på, det vil sige, det er fuldt isoleret tag, som er selvfølgelig bedre, hvis man kamperer mere om året. Der er lidt mere detaljer, gør færdigt, lidt flere skaber og sådan noget, men stadigvæk det samme koncept med højde. 2 meter, når den er slået ned. Den er også, som man ser den udenfor, måske lidt mere standard. Men hvis vi prøver at kigge ind i den nu her, den her 3,5 er en af dem, som vi tror lidt på, at godt kunne sælge nogle stykker i Danmark. Den har en lille vogn, hvor du har faktisk 2 langsgående enkeltsæng. Man kan ligge på tværs i den, og man kan selvfølgelig også redde op. Og så ligger man 2, så kan man faktisk tilkøbe et lille bord her, så man kan nøjes med at sidde her med sin morgenkaffe og køre videre. Og igen, altså, det er rigtig smart lille badeværelse herovre, så man har det, man har brug for. Der kan købes et forhæng på, hvis man bruger det som en shower, brugsrum. Der er 5 indretninger i de her Tran-modeller, og der vil komme helt sikkert et par stykker til Danmark, man kan se. Evisionen er ikke lige nu. Kan ikke ses i Danmark, som det er nu, for de 22, men det kan være, den kommer. Det er en luksusvogn, men selvfølgelig noget højere pris end niveau. Men vi glæder os til at præsentere de her Minisilver og Silver i Danmark her i 22. sæsonen, og de vil også kunne ses på de fremkommende campingmesser, der kommer. Vi kan lige prøve at åbne køleskab her, så har vi jo flot blå lys.
fordi man går ned i størrelse eller højde, så er det jo ikke, man går ikke på kompromis med udstyr. Vi har jo stadigvæk nøjagtigt det samme som i en stor høj kampvogn. Der er ikke noget at komme efter her. De er jo også lavet af polyestersider, polyestertag. Så der er intet der, der er overhovedet anderledes. Det er bare det, man har en mindre vogn, nemmere at komme rundt med. Helt sikkert der. Det er polyestersider. Er fuldt isoleret. Rulle din myggenet ved alle sammen. Alt det der ting, som man siger, hvis bare man har kamperet lidt, så er det helt normalt standardudstyr i vores vogn også.